Hallo. Laura. Hallo. Yumi. Skattermus. Skal vi gå i gang? Ja. Nu er det jo der, at du er blevet 16 år. Ja. Og der følger jo en masse store ting med. Det gør der i hvert fald. Ja, som vi nu vil fortælle om. Det er det, vi vil lidt fortælle om nu, Laura. Ja. Det er jo ikke alle ting, der er lige sjove. Nej. Eksempel, der kommer... Ja. Alt muligt ansvar på det nu. Så vi har lavet den her video for, at du kan finde ud af, hvad for noget ansvar det er, du skal have. Ja, også bare for at være sød. Ja. Nej, ikke for at være sød. Ansvar. Ansvar. Kun ansvar. Nej, det er sjovt nok. Vi har lavet en video til dig, fordi at vi synes, du er sød og rar. Og den sødeste i verden. Og vi synes, at du skal have en pissegod fødselsdag. Ja. Det synes vi. Pissegod. Og så sidder vi og tænker, og så mange år, når du er blevet gammel, Og grim. og så du lige kan nå stokken hen til fjernsynet, og trykke på play, så kan du se den her video. Og så kan du bare tænke, fuck de søde dem der. Damn. Damn! Så det Hvorfor har jeg haft sådan nogle pisse lækre venner? Ja. Det tænker man jo sit. Ja. Tænker man jo sit. Ja. Hmm. Men Tillykke med fødselsdagen, så. tillykke med fødselsdagen, skal der. Og ja, vi håber for en pissegod dag og sådan noget. Pissegod. Pissegod! Ja. Ja. For vi er her jo. Så bliver den Ja. pissegod. Ja. Ja, vi er glade til, at du ser den. Ja. Ja. Nå, vi elsker dig sgu. Vi elsker dig. Woo! Woo! Tillykke med fødselsdagen, Laura. Tillykke, Laura. Du er min yndlingssidemarker i forholdssagen. Tillykke, Laura. Tillykke. Du har også drikken på røven. Hej til Laura. Hej Laura. Ja. Tillykke med fødselsdagen. Håber du får en rigtig, rigtig god dag. Ja, vi elsker dig. Ja, vi gør. Jeg håber, du får en god dag. I dag er Lauras fødselsdag. Tillykke, baby. Jeg elsker dig. Mys, mys. Tillykke, Laura. Tillykke, Laura. En rigtig god dag. Det fortjener du. Hej Laura. Tillykke med fødselsdagen, din søde pige. Mathilde. Tillykke med fødselsdagen, Laura. Damer. Tillykke, Laura. Tillykke med fødselsdagen. Nu. Hvad laver du egentlig? Tillykke, Laura. Kom med et eller andet søg. Hej, tillykke, Laura. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Hej. Tillykke med fødselsdagen, Laura. Laura, jeg gør det her for dig. Kys til dig, Laura. Tillykke. Tillykke med fødselsdagen, Laura. Love you. Tillykke med fødselsdagen, Laura. Du er lækker. Tillykke, Laura, med de 16 år og aldrig kysset. Tillykke, Laura. Tillykke, Laura. Vi elsker dig, Laura. Ja, vi elsker dig. Tillykke, Laura. Tillykke. Tillykke, Laura. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke, Laura. Tillykke. Tillykke. Ja, tillykke. Tillykke. Tillykke, Laura. Tillykke med fødselsdagen, Laura. Håber du får en rigtig dejlig dag. Stort tillykke med fødselsdagen, Laura. Jeg håber, du får en rigtig god dag. Tillykke med fødselsdagen, Laura. Tillykke, Laura. Du var så mega dejlig. Nu. Drenge, hvad er Laura? Ja, det er et navn. Laura. Drenge. Det er en pige. Ja. Er det en pige? Hvad er tillykke til? pige. Tillykke med fødselsdagen, Laura. Tillykke med fødselsdagen, Laura. Håber du får en god dag. Sammen med os. Hej Laura. Tillykke med fødselsdagen, og jeg håber, du får en fantastisk dag. Så vil jeg bare sige, at jeg elsker dig, og du er den bedste kæreste, man kunne forestille sig. Og så er det sådan bare det.